21. november. Der er lidt længere indlæg den her gang. Overskægget ser ud, som det plejer. Måske lidt fyldigere, eftersom jeg lige har fået 5-6 medicinbolde i ansigtet. Bare lige for at forbedre fylden lidt. Faktum for i dag er en opfølger fra i går, hvor jeg snakkede om det her prostataspecifikke antigen, og jeg nævnte, at man kunne screene for kræft, baseret på den her blodprøvemarkør. Grunden til, at man ikke gør det, og nu skal jeg lige passe på, fordi jeg har tidligere havnet i nogle træls diskussioner på grund af det her. Først og fremmest har man undersøgt effekten af det her, og man redder ikke flere liv ved at lave den her screening. Det er første pointe. Dernæst følger, at den her test er ikke perfekt. Der er både folk, som den ikke fanger, som har prostatakræft, og der er også folk, som den siger, eller i hvert fald antyder, skulle kunne have prostatakræft, som ikke har det. I begge tilfælde altså har vi en rimelig træls situation. Folk, som får at vide, at de har prostatakræft, skal igennem en træls periode, hvor de mistænker, de er bange for at være syge, inden de får lavet en biopsi, og så får en B- eller afkræft. For nogle afkræft. Og de andre, fordi at de så kommer til at, man kan sige, risiko for, at de kommer til at ignorere diverse symptomer på deres prostatakræft. Bare fordi at de har fået at vide, at de ikke har det, baseret på den her blodprøve. Endelig så udvikler prostatakræft sig meget langsomt i forhold til de fleste kræftformer. Og det er primært ældre mænd, der får det. Man er godt oppe i årene. Det betyder, at for mange mennesker er prostatakræft ikke noget, de dør af, men noget, de dør med. Og hvis de så, understreger igen her, screeningen, de redder ikke liv netto. Hvis de så får fjernet deres prostata, og det er en operation, som har ret mange risikoer og mulige komplikationer, det kan gå meget galt, så er det ikke sikkert, at det har reddet deres liv. Det er meget muligt, at de kunne have levet livet fuldt ud, uden nogen problemer, og så døde en blodprop. Men i stedet for at få fjernet deres prostata, og så ikke kan få penge op at stå, og ikke kan holde på vandet, og ja, der er mange nedture. Der kan være mange nedture. Ja, så det var min redegørelse. Jeg havde egentlig fra starten af sagt, at jeg ikke ville snakke om kræft, men jeg kunne se, at der var mange, der ville høre, hvorfor man ikke lavede den her screening.